sammenhold, vi har haft hos Ejland, har været virkelig, virkelig unikt. Det har været meget anderledes OL, hvor familie og venner ikke har kunne være med. Så det, at vi har været hinandens familie, det har været en kæmpe stor oplevelse. Og virkelig noget, der har sat sig dybt i mig, at vi har haft så godt et sammenhold. Det er bare, altså det er det største, du kan komme til i roning. Det har været mega fedt at få lov til at ro ved OL. Det har det sgu. Det er der ikke mange, der får lov til. Jeg tror, at vedholdenhed, det er nok keyword inden for elitesport. Det går op og ned, og det er ikke, og det er ikke særlig sjovt 80% af tiden. Så vedholdenhed og bare blive lidt mere kæmpe, så på et eller andet tidspunkt, så skal der noget, klart. Skræmmende nok, så er det jo ved at være lidt normalt for os efter sådan en halvanden, to år ved tilskuer, men vi savner det jo, og heldigvis så kan vi mærke opbakning hjemme fra Danmark gennem sociale medier. Men vi savner det, og jeg savner det også, fordi jeg kan høre min træner skideballe hver gang, fordi der ikke er nogen tilskuer, der larmer. Så de må rigtig gerne snart komme tilbage i hallerne. Det her med, at man ligesom er så mange danskere samlet, så man er ikke vant til at have et stort hold, og jeg synes, det har været fedt at have så meget opbakning, og ja, folk, der sad derhjemme, sad i OL-byen og hæppede, ja, i stedet for det kun er, vi er ikke så mange ud at rejse normalt, så det var fedt. Det med, at der er så mange, jeg ikke kender, men og at der er så mange, der står op midt om natten for at se kajak. Også fordi kajak er ikke en særlig stor sport, der bliver vist og sådan, så altså, det betyder helt vildt meget. Det gør jo også, at man kæmper ekstra meget for det. Altså, det gør det helt sikkert. Det er lidt blevet slogan her for den sidste måneds tid. Altså, blive ved med at kæmpe og ja, have det sjovt med det, du laver, fordi det er det allervigtigste.